Jo, men det var fordi, jeg skulle bare lige bruge 5 minutter fred og ro til at lave frikadeller. Ja, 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 ja. Og så gav jeg sagt, at den der iPad, sådan så kan jeg få set nogle perlevideoer på YouTube. Og nu kan jeg bare simpelthen ikke få den frem igen. Åh, hvor se, Hugo! Ej, hvor er den nutski-prutski! Ej, du tror, at de vandt på den, fordi de gør noget lidt nu. Ja, ja, det er vundt lidt. Nå, det... Hvad er det godt? Ja, okay, ja, tak. Ja! Hvor er det? Okay! En sidste gang, kom så sig! Hvor er det? Jeg fik det på min numse! Så er man vundet, hvis man skyder en kat i numsen! Ja! Så er det færdigt! Det er altså sygt! Ja, det er sygt! Altså flyveæber! Ej, ved du hvad, Danny Kaj? Så kunne man godt bruge iPad'en til noget alligevel! Jeg har faktisk brugt til nogle bækkeret hjemme i køkkenet, når jeg finder at bruge mig. Ej, hvor smart! Dejligt flot overklart. Stop, stop! Stik, stop, stop! Ja, det er også blomt for pigerne, vi skal vandes engang imellem. Det er rigtigt, det er vigtigt hurtigt. Det er så meget ansigtsmæling. Det er faktisk rigtig lort. Ja. Ja. Gitan, hvad ser du gjorde? Jeg er derovre, hvad det er, du vil indtå. Det er at nyde en kold frikadellesmoothie, det lærer jeg nu. Nej, lige her. Er der nogen af jer, der kunne tænke sig en krammer og en autograf? Mega fedt, så laver vi fem køer. Ikke det, jeg kan bruge. Her laver vi en humorkø. Og den er humor og spis. Og så er vi en humor og spis. Så er vi færdige med det her spis. Så er det. Der var vildt køkken. Det er fedt. Ja, så skal bare lige ud og hente dem. Yes. Og så kommer. Det er sådan, vi har det meget varmt, så vi tager lige en tår vand. Okay. Vi skal være om 5-6 bananer. I må meget gerne stå op på siden af den, I skal have autograf af. Vi har lidt store fingre, så det er lidt svært at bladre. Vi ses lige om lidt. Det er bare fedt. Jeg er på trampolin!
Vielen Dank.